Prostitution betragtes som et socialt problem, og kommunerne har en rådgivningsforpligtelse i forhold til borgere i prostitution. Prostitution kan have alvorlige konsekvenser for den enkelte. Derfor er det vigtigt, at vi tør tale om prostitution. Der er prostitution inden for alle samfundslag, kulturer og aldre, og det er både mænd og kvinder, som sælger seksuelle ydelser. De fleste går ind i prostitution for pengenes skyld, men ofte er der tale om, at penge ses som motivation sammen med andre faktorer. Der kan være mange forskellige tegn, men du kan for eksempel være opmærksom på: økonomi og forbrug hænger ikke sammen. Personen reagerer ikke på fratagelse af ydelser eller sanktionering. Personen har trukket sig fra det sociale fællesskab og møder ikke op til aktiviteter. Det kan være svært at spørge ind til prostitution. Kan jeg tillade mig at tale om folks seksualitet? Krænker jeg nogen? Hvordan kan jeg hjælpe? Det kan også være svært at tale om det for borgere i prostitution. Ser de ned på mig? Tager de min kontanthjælp eller mine børn? Kommer det til at stå i min sag? Og bliver jeg meldt for social bedrageri? Man kan sagtens spørge ind og henvise til hjælp, uden at gå i detaljer. Det handler om at have mod til at spørge og om at være nærværende. Det kan godt være, at jeg tager helt fejl, men med det, du fortæller mig, så tænker jeg på, om du måske har prøvet at sælge seksuelle ydelser. Brug din erfaring og professionelle forundring. Min erfaring er, at det, du nævner, også kan være relateret til at sælge seksuelle ydelser. Er det noget, du har prøvet? Gør det til en naturlig del af en udredning. Ligesom jeg spørger ind til alle andre livsområder og problemfelter, så skal jeg også høre dig, om du måske har solgt seksuelle ydelser, eller om du har overvejet det. Mennesker i prostitution vil gerne mødes fordomsfrit og ikke per automatik som ofre. Derfor mød dem med åbenhed og tolerance. Fortæl om mulighed for anonyme samtaler gennem projekt Exit Prostitution eller hos Kompetencecenter Prostitution. Oplys om, at du har tavshedspligt, og vær tydelig med, hvad du skriver og ikke skriver i journalen. Sæt prostitution på dagsordenen. Tag stilling til, hvordan du møder borgere, der eventuelt er i prostitution. Spørg ind til prostitution, som du spørger ind til andre problemstillinger. Skab overblik over tilbud og hjælpemuligheder til mennesker i prostitution. Henvisning til hjælp. Der er Exit Prostitutionsprojekter i Aalborg, Aarhus, Odense og København. Søg også råd og vejledning hos Kompetencecenter Prostitution i Socialstyrelsen. Telefonnummer Exit Prostitution. Aalborg, Odense, København, Aarhus, København.